Og vi står i dag herude i naturen. Ja, der er grønt. Og det er fordi, vi har hørt noget om, at der var noget med et rygte herude, om at der muligvis, tror vi, var en ny dyreart. Ja, med mig har jeg så naturekspert, Dr. Pjuskebuks. Hej. Hej. Hej, du skal ikke røre ved mig. Hej. Okay. Hej, ja. Han vil fortælle noget om det her dyr. Yes. Og Ja, vi står som sagt ude foran 100 meter skoven. Der er cirkuleret rygter på internet om, at der er blevet spottet en vaskeægte troldepus. Og tro mig, når jeg siger det her, der er ikke blevet set sådan her i flere hundrede år. Ikke siden bogen blev skrevet i hvert fald. Så det mig og Bille tænkt sig at gøre, ikke? Det er at begive os ind i skoven. Vent. Har du noget myggespray? Nej, jeg har ikke noget myggespray i bilen. Okay. Vi har tænkt os at begive os ind i skoven. Finde troldepus ved hjælp af snedighed, grådighed og rædderlighed. Lad os gå. Ja, nu er et dyr som troldepus jo meget svært at finde i de gode gamle skove i Danmark, fordi det er et meget sjældent dyr, og to, vi har bare ikke særlig mange af dem, men det har vi aldrig haft. Så det vi skal gøre, det er at lokke frem med den her roulade. Ja. Det lægger vi så her ude i en åbning. Det virker. Ikke også? Lægger vi ude i en åbning, og så venter vi mig, og så går mig og Bitten lige ude af billedet. Og så venter vi på, at troldepus kommer nærmere. Yes, lad os gå. Ja. Så blev man da godt nok lige lost herude i den her skov. Det siger jeg. Aldrig tage ud. Dårlig idé. Hey, Pjuskebuks! Hvad? Der er nogen, der har spist rouladen. Jeg var lige ved at se dyrlort. Hvad er der? Nej. Det er kraftedeme ulækkert. Nej, er det rouladen, vi efterladte? Ja. Det er rouladen, vi efterladte. Bitten, ved du, hvad det her betyder? Ved du, hvad det betyder? Vi er endelig på et bevis på, at troldepus eksisterer. Vi må finde det omgående. Og så går vi. Det kan jeg ikke overskue her. Så, puha. Fy for helvede. Ad. Det er ligesom, når man er på bar og fredag aften, ikke? Og så sidder man der sammen med en masse mennesker. Og så kommer der en lækker fyr, og så tænker man, nu må jeg lige ud og pusse patterne lidt op og sådan noget. Og så kommer man så bare væk. Folk forsvinder hele tiden. Jeg kan slet ikke gå. Jeg skal have en skål. Det. Ej, puha. Det. Nej. Nej. Hvor fanden er han henne? Pjuskebuks? Bitten! Vi er væk! Han er aggressiv! Bitten, hvad laver du? Jeg er skadet! Hey! Hvor bliver den væk? Og den er... Nej, det... Ej, det kan jeg ikke overskue. Dr. Pjuskebuks! Jeg ved det ikke. Hvor er den henne? Det stod ikke i børnebøgerne, det her. Jeg kan jo ikke forholde mig til det her. Det kan den ikke! Nej, har du nogen smør? Nej, det har jeg ikke. Nej. For sæt. Vi bliver nødt til at stoppe optagelsen af det dokumentar. Fordi vi har af uforudsete omstændigheder bliver vi nødt til at sige, at jeg dehydrerer. At troldepus er det er jo et hekseart kunstet fis noget. Ej.
er et dyr som troldepus jo meget svært at finde, ikke Bitten? Jo. Så det vi først skal tænke os at gøre, det er at få den lokket frem med den her roulade. Gør det, Bitten, vil du slå lade være, Bitten? Fuck! Du skal godt lige holde. Filmer du? Ja, så kom lige til dig. Nej. Bliv stående. Det er fint. Ja. Der er omgåelse op. Fuck.